for det. Nu nåede jeg ikke lige at sige hej. Til jer, der ikke kommer fast hver torsdag. I kender jo heller ikke alligevel. Jeg kommer en sjældent gang imellem. Om torsdagen har jeg jamme, hedder Lasse Bomand. Hej hej. Men jeg synes lige, jeg ved ikke om det blev sagt endnu, men faktisk så... den her jam hver torsdag, den bliver bestyret af et engageret og kompetent hold, som jeg tror slet ikke nogen klappet af endnu. Og det kan være, at vi skal klappe af dem senere, men jeg tænker, de kan ikke blive klappet af for meget. Så skal vi ikke lige alle sammen sige, vi siger en og selv tusind tak, og mange tak for en dejlig jam. Og så klapper vi lige af Jens Pedersen og Per Myggen og Jan Edvard. Og altså, de ved det jo nok slet ikke, altså. Men altså, jeg tror... Man kan slet ikke rose den for meget, og man kan slet ikke, man kan slet ikke overdrive, hvor stor en betydning egentlig har for, det ved jeg ikke, ja, men nu siger jeg det alligevel, sådan for det lokale musikmiljø. Og altså, der er to små poder hjemme med mig, der hedder Max og Magnus, som jo nærmest er et direkte resultat af, at jeg har mødt min kone. Der er ikke noget mig det har det ikke, til Bluesdame for mange år siden. Og hun vil gerne komme og synge en sang, fordi at nu man har fået børn og hus og arbejde og alt muligt, så er det sådan sjældent, at vi begge to kommer ud til jamme samtidig. Nu kommer Camilla og synger en sang for jer. Thank you.
Thank you.